Du har også en pind med, kan jeg se. Ja. 5 minutter, så er vi der vel klar, er vi ikke det? Jo, det er gået meget hurtigt med at få kaffe. Det må jeg sige. Jo, vi har også prøvet det før, jo, ikke? Et par gange. Det er spændende. Vejret er lidt uldent, men så skal vi da i det mindste ikke svede. Det kommer vi ikke til. Ej, det er 21 grader. Så det er fint nok. Kongen af Hamborgsund. Kongen af Hamborgsund, ja, han sidder her og hygger sig. Jeg sidder sådan og kigger, fordi altså, så kan jeg gå øje på nogle piratskib derude. Og tage frimærker med. Noget skal jeg tage. Ja, jeg er nødt til at grine lidt af det hele, fordi det blæser jo ganske forfærdeligt. Ja, der kommer makrel. Aftenmakrel. Og her står så Mr. Hobie tændt. Sådan ser det ud inde i det her dejlige ekspedit-telt. Der er også plads til sure sokker heroppe, hvis det skulle blive nødvendigt. Men hvis vejret holder her, så bliver det i hvert fald ikke nødvendigt. Så vælger jeg så at have alt madvarerne herover, og så går vi ind her. Ja, ja. Det pisser bare ned, mand. Hele tiden. Ja, vi kan. Vi kan se, hvad der sker derude. Så ser det ikke for godt ud, du. Nå, nu er det døjet op med at regne. Det er altid noget. Klokken er 7:30. Det har stået ned i stænger hele natten. Alt er vand. Med dufte og alt det herude. Nej, nej. Ja, jeg ved det. Hvad fanden, det er kraftedeme med makrel, der har taget en wobbler nu. Vandet er simpelthen krystalklart, du. Ja. Endnu en fin
plads her, som Jan han har ligget på et år. Og skulle vi have været over, men på grund af storm, så måtte vi lægge lejr på den anden ø jo. Det ser sgu fint ud det her. De der prikker dernede, det er vores kajakker. En gammel plastiksko, de knæger. Det er sgu hårdt, gamle mand. Ja, vi er klar det. Vi er jo kajakfolk. Fedt sted. Lad os se om vi kan fange makrel for fotograferne her. Det kunne godt være. Ja, der er der makrel på med det samme. Der er makrel i hver kast. Drømmestedet. Så er det godt med den her lille sjove stang her, du. Ja, så sagde de. Den er sgu ret fed. Hvis den lige går i land på en fremmed ø, og så er der fuldt af makroller. Hvad var det? Hvor mange måtte du fik først om? Ja, tre sidste kast. Ja, det er da også nogle rigtig fine nogen. På nogle meget gode størrelser. Ja, det er. De er i hvert fald større end dem hjemme i lejren. Sådan fanger vi makrel heroppe på Grønland, han har sagt. Grønland, ja. Skal vi sgu prøve fluefiskeri for Håby her? Burde kunne lade sig gøre. Jeg skal vinde kanajten rundt her. Det kan godt lade sig gøre. We'll be right back.
jeg har store fisk ind i det bagerste bagagerum. Det kender jeg ikke noget til. Lidt tungt, så er det altså ikke min røv. Det kender jeg ikke noget til. Det kan godt være, jeg kommer til at sejle ind i det nu. Lige før jeg kan se min stæv, den hun når slet ikke vandet. Det er meget godt. Det bliver sgu lækkert, det der. Det er jeg ikke i tvivl. Hvad? Vi satser, vi skal på. Ja. What the? Hvordan fanden lever folk, der ikke har raketingeniøret mad på scenen her? Ja. Det er det. Det ender med, at der bliver ildebrønd. Aftensmad. Til lørdag aften her. Jan har været så venlig at stille to ører til rådighed for Dagger Club. Kartoflen står og koger derovre. Jeg har stadig ikke set solen, men det er dejligt lunt. I resterne for de rige spor. Havret. Hamburgsundsalat. Tradition. Det er vist blevet sagt på en anden film. For den herre. Det smager skide godt. Chefkok Jan. Chefkokken er bekymret. Jeg er bare køkkendreng. Og se lige en gang nu, vinden lakser. Vi troede, vi skulle sidde 3 døgn inde i teltet i regnvejr, men nu er det tørfluetid. Vi kunne kun sidde 1. Nå. Og dagen ved at være slut. Der er lige lidt tøj, der skal tørres her. Det er begyndt at regne igen. Man kan høre det. En fed dag. Jeg er i hvert fald fanget 20 makraler. Og så har vi haft rigtig mange gode tilbud på havet. Fik desværre kun en enkelt op i båden, men Jan fik 2 fine, som jeg fik 13 med jo. Jeg skulle nok bruge forbedret i sammen. Jeg mistede det i hvert fald hver gang. Så har vi Captain Cooks sardiner, rugbrød og officerstorskerov, råsten mayonnaise, lettere pumpet. Det er så bare noget af det. Så har vi agurk og